Hej allesammen, og... Hej allesammen og velkommen til den 23. episode af Foot Draft her i FIFA 18. Har vi ikke vundet de sidste tre drafts eller sådan noget? Noget i den retning. Det er gået ret pænt på det seneste, hvad gælder resultater i hvert fald. Og sidste episode var også nok min bedste draft, som jeg overhovedet har haft. Tak for støtten på den, det skal jeg sige med det samme. Det var lækkert at se. Positive kommentarer, mange likes, lidt flere views end normalt for en god titel og sådan noget. Så der pris på, at I kommer tilbage. Og så draft, det fortsætter selvfølgelig, selvom vi er gået en video ned per uge. Så eller i hvert fald gør det her til fremtiden, så fortsætter vi selvfølgelig stadig med at lave draft. Jeg synes, det er hyggeligt. Det er sådan stille og roligt, når man kan gøre hver uge prøve nye spillere. Der er selvfølgelig igen kommet nyt Team of the Week med en ny Suarez, sådan Benzema og Lukaku og sådan nogle ting. Så lad os egentlig bare hoppe ind, se om vi kan få informationer og se om vi skal prøve noget sjovt eller noget kedeligt. Det ved jeg ikke helt, hvad vi mest har lyst til. Jeg begyndte at spille den her meget selv. Sidste år spillede vi 4-3-2-1. Der er ikke sådan rigtig nogen mega sjove formationer. Der er ingen rigtig nogen formationer med sådan kanter. I forhold til Ronaldo og sådan noget. Men det længe siden jeg spillede 4-3-2, det plejede den formation, jeg var ret glad for. Men længe siden, jeg synes ikke, den har fungeret så godt efter opdateringen. Så lad os give den et skud i dag i draft, og se om den stadig kan bruges. Hvad får vi? Det er ikke den nye, er det? Jeg mener ikke det. Jeg er ret sikker på, at det ikke er den nye Suarez, men vi tager den altså alligevel, for det er et godt kort. Selvom det, jeg tror, at den 95, han har fået det, tror jeg, ja, wow. Normalt vil jeg sige, at vi tager altid icons, og jeg tror, at det der det er den nye inform Lukaku. Men det der, det er også den nye man of the match, Griezmann. Så han ryger 100% sikkert ind. Der er ikke nogen tvivl for mig, hvem der skal ind der. Både på grund af linket, og fordi det er den bedste version af Griezmann, og jeg er personligt selv stor fan af ham. I spillet i hvert fald. Heller ikke noget imod ham i virkeligheden, men wow. Og inform Isco, heller ikke en dårlig start. Skal vi inform Eriksen? Jeg vil helst bare gerne have Liga, man kan godt leve med noget Premier League. En sådan, det er et stærkt link. Det tager vi. Han ligger stærkt op til Griezmann, og en fin defensive midt. Venstreback, Marcelo Team of the Year, præcis det jeg gerne vil have, direkte ind med ham. En Team of the Year på holdet er vi altid glade for. Azpilicueta tager vi vel egentlig også bare, gør vi ikke? Jo, det gør vi. Det er fint nok, han er spansk, man burde kunne finde links til ham. Og hvad får den? Stadig ikke nogen La Liga. Hvad gør vi her? Har vi noget Kompani, eller ved noget Rojo? Lad os tage Kompani, jeg ved han er fornuftig i det spil her også. Premier League, en del af forsvaret, det er også okay, hvis vi får en Premier League høj op. For en Premier League højere wingback, men vi kan godt køre med det, hvis der. For der, ellers er der Vidal, det er jo ikke, han linker selvfølgelig også op. Det er ikke dårligt, jeg ved ikke helt, hvad vi gør. Tager, hvad er det sikre valg? Hvis der er Vidal, så bytter rundt på midterforsvar, det er også okay. Så er der målmand, hvad vil de stikke os af gode ting? De, jeg kiggede væk et kort sekund, ja, de gav os Timothy, de her. Ikke så meget at rafle om der, det er ret meget perfekt, det er et stærkt link og sådan noget. William, okay, det er Benzema, ja, det må vel være den nye, fordi han har vel kun en, han ikke? Det mener jeg, tror, han har en inden for ham. Defensive udskifter, eller folk, der kan bruges på midtbanen. Ja, det her er ikke meget bedre. Kan Laura få et billede holdt op? Det kan man nok se. Det er Marcos er en bedre højre bakke, hvis du spørger mig. Ja, så har vi også noget udskiftninger til... jeg vil gerne bare gerne have byttet Eriksen og Gustavo ud. Så ville jeg faktisk være godt tilfreds, men det får vi ikke lige nu. Giv mig nu icon på midten og sådan noget. Lemar har også fået et nyt billede holdt op. Ja, hvis det kan så sådan ud. Kroos kan vi vel egentlig godt gå med, det vil jeg faktisk have det okay med. Eller Goretzka, ja, lad os tage Kroos, det er fint nok derinde. Fordi hvis jeg så... For jeg tror jeg også, vi kan få 100 holder nu ud af at sætte Benzema sådan herinde. For 99 spiller Benzema offensiv midt. Kom så, et eller andet. Sæt. Hvorfor venstre bak, når jeg allerede har en venstre bak? Det er bare irriterende, men vi burde næsten bruge ham alligevel for holderens skyld. Ikke at der er et ændre, men ikke noget alligevel, men lad os tage Zanetti. Fik jeg ikke Piqué, der burde tænke, jeg ingen mening overhovedet. Lad os tage sådan der til. Så det er 189, det er en rating lavere end sidste gang. Hvilket selvfølgelig er fint nok. Det er ikke dårligt overhovedet. Jeg synes næsten, at draftet er ikke bedre. Vi har hverken Ronaldo eller Messi. Hverken som indskifter og udskifter noget som helst overhovedet. Vi fik et icon i Zanetti. Vi fik Griezmanns Man of the Match kort. Vi fik en bunke gode informs. Lige nu spiller vi Benzema på en offensiv midt. Og det kommer han nok også til i kampene. Jeg har en idé om, at muligvis skifter en eller anden på midtbanen, for eksempel Kroos eller en sådan siger, så rører Zanetti deroppe, eller også rører Marcelo deroppe, og så rører Zanetti på venstre bak, fordi jeg vil egentlig gerne have folk som Kroos ud. Ikke han er dårlig, men var sådan lidt langsom og bedre defensiv midt, han heller ikke, men heller han på en CM. Helt fin mulighed i holdet, 89 vurderet, 100 holder, lad os bare komme ind og spille kampene, se hvor langt en 4-3-2 formation kan trække det her ellers fin hold. Vi hopper ind i første runde, at han har fået et psykopat godt draft. Hold op, Ronaldinho, Messi, Ronaldo i sådan deres bedste versioner, og en Timothy og Modric og sådan noget. Sygt hold. Det sjove er, at inden for hans navn, ud fra hans navn på PSN, så tror jeg, jeg ved, hvem det er. Muligvis så GG Oliver, hvis, eller god kamp og sådan noget.
hvis det er dig, for at navnet er så meget bekendt ud for Twitch eller lignende, så ja, sjovt altså noget folk, jeg muligvis kender. Han har æder med den tre af de allerbedste sådan, spillere, som de tre forreste, det er jo vanvittigt. Altså fair play, hvis han rent faktisk vil vinde, når han brænder sådan først. Jeg har så også en god målmand, det har jeg glemt. Har Timothy de Gea. Okay, den gik også bare lige igennem mit forsvar. Ja, jeg redningen. De Gea. Fair play. Falder for Isco. Isco med en god finte. Ah, jeg er lige ved at glide af min controller der. Det var da voldsomt nok. Zanetti, Marcelo, og straf. Ja, han går efter den. Eller, om han egentlig gør det, det skal jeg egentlig ikke rigtig kunne sige. Han kommer i hvert fald alt for sent ind i den, rammer kun benet på min mand, for ikke lige taget bolden med. Så Marcelo får skaffet sig et straffespark. Ja tak, vælger den rigtige side. Han kaster sig meget, meget sent og ikke helt langt nok ud. Jeg ved ikke, om han vælger at reagere og vente på at sparke, eller hvad han gør. Hårflade i sko til 2-0. God bold den foran. Er det Suarez med? Ja, Suarez med assist også. Både fået mål og assist. 2-0 efter 42. Spiller faktisk okay. Okay, god bold. God bold til Hazard. Ej, det er ikke først skud, han havde set tidligere. Nå, fair nok. Finesse med Hazard som venstreben. Og så er det lange hjørne. Den kommer de kreder dog ikke lige ud for. Det er også som om... Det tror jeg næsten lige, hvad for en målmand du har. Hvis Finesse er placeret okay, så er det som om de ikke rigtig har særlig gode chance for at redde den. Plus efter 45, ikke? Og vi går på halvleg, han har haft en enkelt chance mere end mig. Det skal jeg ikke helt ud for chancen, men han havde i hvert fald et fint skud ind i feltet på et tidspunkt. De reagerer redder, og så scorede han selvfølgelig lige på kanten af feltet lige før. Men ja, meget lige i kamp. Han spiller sgu fint, jeg spiller også udmærket de chancer, jeg har haft, føler også, jeg skulle score på. Og ikke fordi jeg har brændt det sådan helt vildt endnu, men lad os da håbe, de reagerer kan holde os ind i kampen, hvis han begynder at skabe mere. Kom så. Her er plads nok. Suarez. Kom nu. Driven, ja tak. 3-1, fint. Jeg tror, at vi pauser og skifter ud. Der mangler en lille smule fart ude på det træ, især ude ved Isco. Jeg tror, jeg sætter en Mbappe eller sådan noget ind. Nu læser vi. Nej, det kommer dog ikke i vejen. Skal han få den? Hvordan? Nå, det var ikke... Nå, det der kickoff, jeg lader chancerne imod mig. To gange for kickoff, når jeg lige ved at lukke mål ind. Men Kane er også kommet ind. Han var da lige snart jeg skiftede en af de andre ud. Okay, så er det selvfølgelig Kane, der skal score, ikke? Det er det til 2-3. Kane med venstre. Jo, venstrebenet. Jeg skal lige huske, hvordan jeg vender og sådan noget. Jeg tror, det er Ronaldinho og Messi, der spiller CM's. Please lad... Oh my god. De her... Hvorfor alle målmænd bare ødelagt på finesse-skud? To gange nu på kanten af feltet, han sparket finesse. Den der sad bedre, godt nok. Skal jeg nå tab? Neymar, driven, stolpe, rebound, 87 minutter. Let's go. Jeg ved ikke, om jeg siger, at han er heldig, men han er i hvert fald ikke noget, der ikke er gået ind, kan man sige. Ej, det er fair nok. Han skaber da chancerne, men det er heller ikke meget, der falder for mig lige nu. Det må man også bare sige. Jeg spiller også dumt nu. Giver ham også bare bolden. Okay, det må være ham, jeg kender. Det må være ham, jeg kender. Jeg synes, navnet virkede også meget bekendt. Nej, hvad laver han? Ej, han giver den ikke væk. For helvede. Jamen, tak for det. Han slår mig da. Det er ikke engang sådan dybt uretfærdigt, men sådan ikke helt vildt. Det er sådan lidt... Ja, det ved jeg ikke. Det sidste mål er sådan lidt heldigt og sådan noget, selvfølgelig, men... Men hvad er det jo heller ikke lavet ikke spøjt? Jamen... For helvede, han vidste ikke throw den af. Det der fandt, at jeg siger, at han slår mig. Nå, jamen tusind tak for sejren. Nej, det er sådan bare dårligt med, at han giver mig den. Du havde en mega god draft på forgi... For helvede. Nå, men jeg vil videre til anden runde. Det var jo overhovedet ikke færdigt der. Ja, han skrev jo også lige til mig her bagefter. Ja, uden noget, men altså, han skrev bare, tak for draftkamp, håber du vinder det hele. Skud ud til Oliver for at være pisseflink og sådan noget. Du push en anden gang til nogen af derude. I pludselig ikke give mig en sejr, hvis du møder mig. Det er helt færdigt, skulle jeg slå mig. Det er ikke mere betydet heller ikke for mig. Så vi hopper ind i en anden runde efter den meget mærkelige første runde. Jeg møder endnu en skud med et rigtig fint hold. Benzema, Ronaldo, Messi, Laudrup, Icon på holdet faktisk også en inform. Mads Pliquet tager et fint hold. Ja, generelt fint hold. 89 rated, 100 holderen. Det er på ingen måde dårligt heller overhovedet. Nej, jeg kan simpelthen ikke finde ud af at spille i dag åbenbart. Ham er jeg også bare. Kører bare lige igennem, og jeg tror, jeg fik lagt time med de her Messi tidligere, dengang jeg sad og kommenterede det på det, hvis det overhovedet med i videoen, men hans, var det Hero Messi eller sådan noget? Første skud, endnu en finesse, det kan de reagere ikke tage finesse skud. Suarez. Driven. Ja, der var den så. Så fik vi en chance mere på Driven shot den her gang. Sparker han heldigvis ikke forbi eller på stolpen eller noget som helst. Griezmann, finesse. Okay, så finesse virker måske bare rimelig godt i draft.
viser på 2-1, så skød Griezmann og Finesse lidt små sådan træk ind gennem midten af banen. Endnu en gang Griezmann er et kort, jeg også altid har været glad for. Ja, Ronaldo, Team of the Year, skal han finesse den igen? Han prøver lige at finesse den igen. Det må være med vilje, for det der, det er den også. Jeg ved ikke, om det tæller som et finesse-skud, men 2-2. Et rebound på et finesse, der bliver blokeret og falder for Messi i feltet, og så de her er åbenbart ikke bedre. Alexis. Alexis kommer. Alexis. Alexis. Ja, okay, efter 82, jeg lige skiftede Alexis Sanchez ind. Og han kommer ind, første skud han får i kampen, banker den bare over hjørnet, det er godt nok fint lavet det der, hold da op, mand. Der er plads. Okay, jeg sender for med at komme foran 4-2, lige pludselig så skaber han en chance, sådan meget, meget store chancer. Og der bliver tænkt, at jeg får sparket ind, jeg tager det selvfølgelig meget gerne. Stop ham, ja tak, det er Marcos. Kan jeg ikke få fat i den, okay, jeg skal ikke glide på den vej, glidende, nej, går ikke efter den. Førte han af der. Han førte simpelthen af direkte efter den chance der. Okay, så vinder så med at vinde alligevel. Fint, jeg skal ikke brokke mig overhovedet. Det var da meget lækkert. Nå, vi vinder og videre til næste runde. Jeg ved ikke om... Jo, det var måske for sent nok. Ja, det var det nok. Men igen, faktisk lige i kamp. Jeg spiller ikke særlig godt i den her formation. Tredje runde af draften. Hvad skal vi møde? 4-3-3. Tre icons. Den følte den lavt og en Sagi må det vel være. Udover det okay hold, de kræver i mål. Hans upgraded nye version, selvfølgelig Valencia inform. Det er jo okay, men der er virkelig også meget, som ikke er sådan specielt godt. Ja, det er fint, det er da okay, hold. Suarez. Nej, repost. Okay, det gav mål. Det er måske ikke helt fortjent, men det giver et mål. Det var så mærkeligt et mål. Men fair nok, Benzema er med at score på et rebound, eller hvad man skal kalde afretning tilbage til stolpe. Videre. Benzema igen. Driven igen. Ja tak, 2-0 efter 22. Lækkert spillet. Der spændte meget utroligt skarpt faktisk på hans afslutning af to gange nu. Videre. Isco. Ind i banen. Isco. Ja tak. 3-0 efter 30. Fint. Kan vi godt få et rage quit? Jeg ved, at det er lidt heldigere faktisk at få med 3, men bolden går en anden grund sådan halvvejs igennem de reager. Det er virkelig ikke imponerende af hans 91 rated opgraderede versionen der. Men fint driven finesse skud den her gang. Griezmann igennem. Griezmann. Ja tak. 4-0. Så må han også. Kom nu, så trækker vi stikket. 4-0, du har scoret på. Jeg står stadig, jeg har scoret næsten på alle mine chancer. Men kommer han tilbage? Han skaber næsten ingenting. Okay. Kroos. Kroos, skråt tilbage. Suarez. Den redder han rent faktisk. Altså. Det er virkelig heller ikke kønt. Hold da op, det er nogle grimme mål lige nu. Men hvad skal man sige? Jeg prøver bare at score så vidt som muligt på det. Benzema, og igen, 6-0. Jeg tror, jeg har mødt personen, som, nej, okay, nu pauser han. Det skulle være 6-0 over et rødt kort på en halvleje. Han smutter, okay, det tog godt nok lang tid. Shit, mand, 6 mål skulle jeg score, og han skulle have et rødt kort. Så quittede han, nomt. Jamen, tak for kampen til ham, men det var, altså, den skulle jeg score også videre fra. Finalen, så er vi ind i igen, og hvad møder vi? Vi møder næsten det dårligste hold, vi mødte. Okay, det er nok lidt mindst lige så godt. Det er et godt fint hold. Team of the Acantia og sådan nogle Messi hero. Normalt Bale Coutinho. Ikke så mange, der får ham eller bruger ham for den sags skyld. Premier League meget resten af vejen. Det er et okay hold. Han vil næsten have gode folk på bænken med den høje rating, som han 12 har. Videre. Tilbage. Suarez, please. Ja tak. 1-0 efter 4 minutter. Lidt heldigt. Sådan rebound-agtigt. Men ja. Hvad kan man sige? Det blev et mål. Det er da også meget rart. Det er lidt nogle underlige mål, der scorede i kamp her. Altså, det er sgu lidt noget mærkeligt. Han pauser efter 4 minutter. Sådan legit, hvordan får han hans midtbane og hans forsvar til at, sådan at stå så psykopat langt fremme. Hans backs i en 4-3-2-1 formation. Han scorer. Hans backs i en 4-2-3-1 formation. Og hans midtbane og hans tre forreste, de sprinter både frem og tilbage. Det må være, der hedder højt pres i det her spil, må det vil være. Griezmann. Kom nu. Ja tak. 2-1. Fint. Jeg bliver lidt stille, det bliver lidt koncentreret. Jeg vil også gerne vinde finalen, når jeg sidder her. Så det er fint, at Griezmann scorer igen. Han scorede før i den her kamp, men i hvert fald scorede før i draften. Nej, det var ikke ham, der scorede den første, det var Suarez. Så ja, okay. Foran 2-1. Ej, for plads. Suarez. Finesse. Ja tak. Jeg kan nemlig se den komme på lang afstand, da jeg får lavet ballrollet. Jeg tiger alt for meget stille. Jeg synes, hvordan blev jeg YouTuber med at sidde sådan at tige stille, når jeg skal spille? Hvad sker der for det? Suarez igen. Suarez med driven. Ja tak, okay. Nu fungerer det jo igen bare, så snart jeg får chancen, med enten Suarez eller Griezmann, de banker dem bare ind. Er det Suarez hattrick eller sådan noget?
Nu giver han mig lidt for meget plads. Det bliver lidt for simpelt her til sidst. Han går på alle 1-2 kombinationer med min angriber. Det er fordelen med 4-3-2. Han har ikke gjort så meget væsen altså i anden halvleg, man bare sige, han jeg ved, nogle gange sidder man sådan og siger sådan, okay, anden halvleg, eller sådan, når folk kommer bagud, så begynder de at spille bedre, men så tænker jeg, at den anden, der har taget controlleren, og sådan er lidt bedre, og sådan har storebror lige taget controlleren for lillebror, og så tager det lidt mere seriøst for at prøve at vinde. Det her nærmest omvendte. Vi går ind i anden halvleg, og han spillede rigtig fint i første halvleg. Spiller rigtig dårligt i anden halvleg. Åh, Marcelo kommer med. Marcelo vil angreb. Dragbacks, det er fight. Oh my god. Hvorfor er det her spil så ødelagt? Altså det går til min fordel de sidste par kampe her, det er jo vanvittigt. Så finalen slutter der. Vi vinder endnu en gang en draft. Jeg tror det er tredje eller fjerde episode i træk. Det er egentlig sjovt, for det er sådan en serie her, som altid tænker sådan, det kan tage en time optag, det kan halvanden time optag i hver værste tilfælde, hvis man vinder draften. Og jeg begyndte at vinde draften, eller komme i finalen cirka hver eneste gang. Så vi vinder hele draften for foræret sejren i første kamp, hvor det tabte første runde, ender som at vinde det hele alligevel på en 4-2, 6-0 og 6-1 sejr. Det er for skørt, hvorfor det altid ender sådan her. Altså det er mærkeligt. Pakke Michelle, 50 god pakke og en 5 god pakke. Udmærket, det kan vi meget gerne tage imod. Jeg elsker at få 50 god pakker. Men der er rating refresh lige for tiden, hvilket der for pakken ser sådan ud. Lad os åbne 5k pakken, så 50k pakken, og se om vi ikke kan komme afsted med profit. Det kunne være lækkert, fordi jeg prøver at bygge nogle coins op på kontoen, så 50k pakken, lad os åbne den. Lad os se om vi kan få noget godt. Please giv mig bare boards, også gerne noget fornuftigt. Det er boards, jeg ved ikke hvorfor det er grønt rundt om, jeg tror det er på der rating, halløj. Det er sådan et grønt Bosnian, det er et Tjekko. Det får jeg ikke profit ud af. Han er 84 rated, det er selvfølgelig fint nok. Altså det er et borger, der er 50k pakke og sådan noget, men det er jo ikke noget, jeg tjener mere end 5k på eller sådan noget. Front par store, det er par 83 rated også okay. Så det var alt for den her omgang draft. Var det 23. episode eller noget den retning i hvert fald. Husk endelig, smid et like video, ligesom sidste gang. Jeg sagde det sidste gang, kan vi please få en bunke likes på det, for støtten på de her videoer, så er der kæmpe stor pris på det. Støtten var fantastisk sidste gang. Med op på sådan 350 likes eller sådan noget, helt åndssvagt for mængden af views. Så gør det endelig igen. Gå ned, smid noget støtte på videoen, skriv en pæn kommentar, hvis jeg har noget pænt at sige. Det var alt for den her gang. Tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi i næste video.